Hej. I videoen her der vil jeg vise dig, hvordan du sletter en ordre, når du er i gang med at redigere den. Mit navn er Jakob, og jeg vil køre dig igennem det flow her. Det første, du gør, det er at gå op og klikke på salg. Så går du ud til venstre under fakturering og ordre. Her kan du altså se den ordre, du har oprettet. Nu går du ud til højre og klikker på blyanten på rediger. Nu er du inde på ordren. Så klikker du under andre muligheder, og her der kan du vælge slet ordre. Du skal nu bekræfte ved at klikke OK. Sådan sletter du altså ordren, når du er i gang med at redigere det. Er der andet, du er i tvivl om, så kan du gå op og klikke på den grønne åbne bog Hjælp, hvor du kan få svar på det meste. Du må have en rigtig god dag.